Er de kommet? Er de kommet? Monikke, lille Alf. Hvor er din gæst, så jeg kan sparke velkommen ud? Det tror jeg ikke, du tør, når du ser, hvem det er. Du tror måske, jeg er bange? Du virker i hvert fald, som om der var et eller andet, du var bange for. Hvem der var sådan en sød lille bamse? Jeg mener, lille mus. Hold så op med det pjat! Pragtfuld. Hvad med en topløs? Er du sulten? Ja, tak. Tisse da. Røde roser? Ja, det var du undskyld med det. Det var altså de eneste, der var tilbage. Alfa, de. Det der, det er et ganske almindeligt pyntelomt. Det er ung lykke. Ja, de må undskylde, jeg er så våd, men den brændende kniv krævede et offer. Åh, hvad skal du på drenge, kan I så komme ned? Må vi ikke få lov lidt med? Miss Torsinge, så er det nu. Mikko! Jamen, jeg hjælper jo bare, miss. Jeg må på det bestemteste indskærpe dem, fru Hansen, at det er imod husreglementet at skumme så meget. Jeres mand er i skumbandet Løgns og min kone. Papa har! Miss Løgns, formoder jeg. Nej, det er mig, fru Henriksen. Ja, fru Henriksen, du vil ikke låne min badekåbe. Nej, tak. Det breder sig og breder og vokser og vokser. Torbjørn, du våger at rende rundt uden tøj på. Snud og brøl, deres mand ser pragtfuld ud. Svendsen, de må hjælpe. Nej, fru Svendsen, de må ikke slå mig ihjel. Vi har 60 lig. 60, sagde jeg. Jamen, jeg har talt rigtigt. Måne ikke. Men! Ja, undskyld, lille mus. Hold så op med dit pjat, ja. Torbjørn. Ja. Se så, og kom på plads med det net. For nu kommer jeg. Sig til Alfa, det skummer hos Hansens.